تظاهرات پیروز کوپنهاگ رو شما دیدید لابد. همون اتفاقی که در کوپنهاگ افتاد در تهران. Politiet har gjort det rigtig godt. Og der har jeg ment, at kriminalitetsbekæmpelsen den skulle veje en smule tungere, end man har gjort hittil. Danmarks Radio har åbnet sit arkiv for juraprofessor Eva Schmidt, der har fået fri hænder til at instruere en film om, hvad hun synes er den nyere Danmarks histories største fejltrin. Med klip fra de 10.000 timers Danmarks historie, der ligger i Danmarks Radios arkiv, viser Eva Schmidt, hvad hun mener, der er galt i Danmark. Men før vi sender hele Eva Schmidts film, skal vi se, hvordan den er blevet til. Eva Schmidt skal udvælge klip fra arkivet, skrive manuskript, optage speak og sidst sætte det hele sammen til en film i klipperummet. Til at hjælpe hende er DR-journalist Christoffer Emil Bruun. Velkommen i Danmarks Radios arkiv. Ja, tak skal du have. Det ser jo imponerende ud, må man sige. Jo, har hyggeligt. Hvad er det for en film, du vil lave? Jeg havde tænkt mig, at den skulle handle om den balance, som der er i et retssystem mellem på den ene side kriminalitetsbekæmpelsen og alt det, staten har brug for at sikre sig, at forbrydelser bliver opklaret, og på den anden side borgernes retssikkerhed og deres ret til at leve i et frit demokratisk samfund og ikke blive generet af ordensmagten. Og det er en balance, som har ændret sig? Jeg mener, at den er tippet i løbet af de sidste 10 år i retning af, at vi synes nu, det er vigtigere, at staten har mulighed for at opklare forbrydelser, og staten har mulighed for at sikre, også sikre vores liv, men at det er vigtigere end vores frihed i vid forstand. Eva Schmidt er jurist og kendt som vagthund for retssikkerheden. Hendes far, Hans Hækkerup, var justitsminister, og hun selv blev i 1990 den første kvindelige juraprofessor ved Københavns Universitet. Eva Schmidt har været dommer ved Østre Landsret, hun er formand for det kriminalpræventive råd og medlem af Justitsministeriets strafferetsplejeudvalg. Nu er hun på vej til også at indtage rollen som filminstruktør. For 10 år siden skete der en begivenhed, som havde en lang række store konsekvenser, også for dansk jura, og det var bombeangrebet på World Trade Center 9/11. Lad os prøve at se et klip fra, hvad der skete der, og hvilke juridiske konsekvenser det fik i Danmark. Regeringens lovforslag er et svar på terrorangrebet på USA den 11. september. Der kommer en særlig terrorismeparagraf i straffeloven. De mange, mange sider her er den danske regerings bidrag til den internationale terrorbekæmpelse i kølvandet på angrebet mod USA 11. september. Angrebet førte til opfordring fra FN og siden beslutning i EU om en fælles indsats. Man var hurtig at reagere på det her. Var det ikke også meget fair egentlig? Jeg synes bestemt, det var fair, og man stod jo helt klart over for en meget vanskelig udfordring, fordi med terror er du pludselig inde i noget, hvor du skal forsøge at beskytte en hel befolkning. De fleste forbrydelser, der er det jo sådan, der begås en forbrydelse, og så kommer politiet og efterforsker, og så finder de forhåbentlig ud af det. Men her er det jo simpelthen helt afgørende, at man når at komme ind, før forbrydelsen er begået. Hvilke konsekvenser har det for den jura, man udarbejder? Jo, men det havde jo den konsekvens, at man for det første skubbede man gerningstidspunktet frem. Altså, tidligere der var det også sådan, at man kunne straffe forsøg, men nu skubber man det ligesom endnu længere frem. Så allerede ting, der ligesom kan lede frem mod et forsøg, er strafbare. Mm. Og det andet, man gjorde, var, at man udvidede de beføjelser, der er til at aflytte telefoner og personlige computer og sådan noget. De nye regler er ret så skrappe. Politiet får langt mere vidtgående adgang til overvågning og registrering af telefonsamtaler og ved brug af internettet. Og det bliver nu muligt at udvise også danske statsborgere til strafforfølgelse i andre lande, hvis de er begået terrorforbrydelser der. Dertil kommer paragraffer med hårde fængselsstraffe.
livsvarigt, hvis man som led i terrorisme begår forbrydelser som drab og overfald, frihedsberøvelser og pengeafpresning. Ja, selv groft hærværk som led i terror skal kunne give livsvarigt. Blandt de ting, man lavede, som det jo også bliver nævnt her i indslaget, er, at man nu registrerer alt kommunikation, om jeg så må sige. Mm. Altså, hver gang du tager telefonen, hver gang du går ind på internettet, hver gang du bestiller en flybillet, så bliver det alt sammen registreret. I 2008 lå der 82.000 oplysninger om hver eneste dansker. Fra baby til olding, så det er altså mange oplysninger, der ligger der. Ja. Jeg kan slet ikke komme på 82.000 ting om mig. Så. Jo. Jamen, det er alle de hver gang du foretager vel 20 telefonsamtaler på en dag. Det er dem så, ikke? Ja. Og så går du ind på, så skriver du 17 mails til dine venner, så det er dem. Og så går du ind på internettet 10 gange for at kigge op, og så har du lige med hurtigt 200 registreringer for dig per dag. Og så er tanken, at hvis nu i morgen du begår et eller andet, sådan at PET tænker, det er vist lidt mystisk, hvad han har gang i, så kan PET gå tilbage og få alle de oplysninger. Selv som det er i dag, synes jeg også, det er ydmygende, at jeg borger i et af verdens ældste demokratier, at jeg skal ikke på min egen computer kan gå ind og søge hjemmesider og oplysninger, som er tilgængelige, fordi jeg frygter for, hvad nogen kan tænke om det. På trods af den kritik, der var, så blev terrorpakke 1 bredt vedtaget i 2001. Ja, det gjorde den. Og her skal vi lige se en af de ting, som den blev brugt til. Ja. Sådan ret hurtigt. 13. oktober 2003. Greenpeace gennemfører en aktion mod gensplejsede afgrøder ved landbrugets hovedkvarter Akselborg i København. Aktivisterne trænger ulovligt ind i Akselborg og hænger et kæmpe banner op. Samme metode har Greenpeace-aktivister brugt ved snesevis af tidligere aktioner, og det plejer at udløse en bøde til hver enkelt aktivist. For første gang anklages nu også organisationen Greenpeace med en paragraf fra den såkaldte terrorlovpakke. Ja, altså, og det er jo lidt, altså det passer jo meget godt med det, jeg siger, ikke, at vores ytringsfrihed og vores muligheder bliver stikket noget af de der bestemmelser. Greenpeace-klippet her, er det noget, vi kunne bruge i filmen? Så vil jeg i hvert fald godt lige tjekke, hvad det egentlig var, der skete dengang. Hvad år er det, ved vi det? Det er 2003. Det er 2003, ja. Okay. Der har vi juraprofessorens nøjagtighed. Det skal lige tjekkes en gang der, ikke? Ja, altså jeg vil godt lige vide, hvad det er for noget, man tilsætter dem for. Måske også, om det lyder. Altså, en ting er jo, at anklagemyndigheden siger, men det kunne godt være, at domstolen havde vandt tommelfingeren nedad, og så er det jo ikke så interessant. Vi vil fortælle, at terrorisme i alle dens former er uacceptabel i et demokratisk samfund. Der er de synlige følger af terrorlovgivningen, lange køer i lufthavnene, hvor drikkevand konfiskeres i terrorbekæmpelsens navn, og stadig flere kameraer, der overvåger os på gader og stræder. Det her, det trækker i den rigtige retning. Der er jo behov for nogle både nationale og internationale tiltag. Nogenlunde samtidig bliver der lavet det, som hedder rockerloven, som er en lov, som navnet siger, er inspireret af de problemer, der var med rockere, og det var blandt andet noget, som fyldte en hel del tv-aviser. Lad os prøve at kigge en af dem her. Titangade kort efter klokken 3 i nat. Politi og redningsmandskab arbejder på højtryk for at få båret de dræbte og sårede ud fra Hells Angels hovedkvarter. Her holdt rockerne deres årlige vikingefest med flere hundrede deltagere. Den ene af de to dræbte er den 29-årige Janne Krohn. Hun boede i nærheden af Titangade og har så vidt vides ingen tilknytning til rockerne. Her ligger panservandsdyret, som blev brugt til at affyre raketten med. Det her er rakettens skydebane. Og så lille er hullet, hvor raketten slog ned i klubhuset i nat. Ja, det er barske sager. Det må man sige. Det må man sige. Hvad er problemet med den her rockerlov, som de får indført? Ja, altså der er sådan set flere problemer med den. En af de ting, der kommer, som jo er umiddelbart inspireret af rockerne, det er, at man får en adgang til at føre anonyme vidner. En anden ting, man laver også i den såkaldte rockerlov, og det, som der er allermest snak om, det er den ændring, der kommer i forhold til forsvarens muligheder for at kende politiets materiale. Fordi indtil rockerloven, der havde man
hele tiden sagt, at der skal være lige muligheder for forsvar og anklager. Men så sker der det, at politiet får nogle oplysninger fra andre landes politimyndigheder. Disse politimyndigheder siger, at vi vil altså kun give de oplysninger, hvis de kan holdes fuldstændig fortroligt. Politiet siger, at det kan vi desværre ikke her i Danmark. Vi er nødt til at fortælle forsvarerne. Forsvar, ja. Så siger de udenlandske politimyndigheder, så får I ikke de oplysninger. Og derfor så siger politiet, jamen, vi vil gerne have nogle muligheder for i hvert fald oplysninger om, hvordan vi arbejder sammen med andre politimyndigheder. Det kan ikke være afgørende for forsvaret. Det må være muligt at skære noget af det materiale til, så forsvaren ikke får alt materialet. Det er jo klart, at forsvaret vil sige, at jo mere jeg ved om sagen, jo bedre vil jeg kunne forsvare min klient. Men der er altså mulighed for at skære aktindsigten væk i en hel del tilfælde. Og vi har også set, hvordan nogle af de her bestemmelser oprindeligt kun bliver lavet til terror, men så går der nogle år, så siger man, at det fungerer meget godt. Lad os udvide det. Lad os tage nogle flere forbrydelser med, fordi politiet synes godt om det her. De synes, det er en fin ting at have. Så lad det bare blive udvidet lidt, så det kan bruges i flere ting. Ikke? Hvis vi skal det her problem til livs, så er det altså nødvendigt, at man får suppleret det, som politiet allerede kan, med yderligere redskaber, for at komme rigtig godt til bunds i de her organiserede netværk. Det kan godt være, at vi synes, det er fint at lave nogle love, der rammer rockere og narkohandlere og andre folk, vi ikke bryder os om. Men et retssamfund er altså karakteriseret ved, at det også beskytter dem, vi ikke bryder os om. Lad os se lidt mere på Lene Espersen. Men et eller andet sted må man jo også som politiker gøre op med sig selv, hvis der er et problem, der skal løses. Hvad skal der til for at løse det her problem? Og der mener jeg, at vi retssikkerhedsmæssigt langt derinde på den helt rigtige vej, og ikke går over nogen grænser med det, der ligger her. Men det er jo sådan en personlig afvejning, tror jeg, hvor meget hensyn til kriminalitetsbekæmpelse skal veje i forhold til sådan meget hellige principper om retssikkerhed. Og der er jeg ment, at kriminalitetsbekæmpelsen, den skulle veje en smule tungere, end den har gjort hidtil. Der har vi den afvejning, ja, du taler om. Ja, der har vi den afvejning, hun, ikke? Hun kalder jo dit synspunkt for helligt. Ja, hun kalder det for helligt, og hun siger, at det er en smule og sådan noget. Og det er jo, altså, det er jo hendes vurdering. Tror du, hun skal med? Ja, det tror jeg faktisk, hun skal. Jeg synes, det er godt. Ja. Jo, Eva Schmidt er godt i gang med at finde egnede arkivklip om retssikkerheden, og hun har fået en god idé, der kan illustrere pointen om, at kriminalitetsbekæmpelsen er kommet til at veje tungere end retssikkerheden. Derfor besøger hun en af Danmarks Radios grafikere. Altså det, jeg tænkte på, var, at vi kender jo alle sammen billedet af fru Justitia, der står der med bind for øjnene og holder den der vægt. Og med vægtskålene, som gerne skulle være nogenlunde lige. Ikke? Og det, jeg forestillede mig, var, at vi kalder den ene vægtskål for kriminalitetsbekæmpelse, og den anden vægtskål for retssikkerhed. Og så ser vi, hvordan de set i loven i de senere år har påvirket den balance. Ja, men altså, jeg har lidt billedmateriale her, ikke? Altså, bare lige for, at vi kan blive enige om, hvad det er for noget, ikke? Og det er jo hende her, ikke? Det er hende der, ja. Den her er meget klar, ikke? Ja. Jeg tænker umiddelbart sådan, at det skal være sådan meget rent og illustrativt. Ja. Altså man kunne forestille sig, hvis man ser et eller andet, demonstranterne, der sidder der. Ja. Altså kunne der komme en lille firkant op i hjørnet, så kunne man se, at nu bliver vægtskålen lidt længere ned, med, så man sige, ikke? Ja. Så i virkeligheden, i løbet af filmen, så vil Justitias vægtskål er lige så stille. Det klarer du. Jeg har ikke at tænke på, hvordan vi gør det, ikke? Hvordan vi får det illustreret. Ja, men altså, det prøver vi jo på at være her i hvert fald. Vi har talt om terrorlovgivning, om rockerlov, og her kommer et sidste lovtiltag, som også lægger sig i rækken af tiltag, som indskrænker den enkelte borgers rettigheder. Og det er det, der bliver kaldt for Lømmelpakken, noget man vedtog i 2009. Nu drejer det sig om den såkaldte Lømmelpakke, større bøder for gadeuorden og endnu flere dages fængsel for at forstyrre politiets arbejde. Sådan lyder et nyt lovforslag fra justitsminister Brian Mikkelsen. Han vil sætte hårdt mod hårdt mod de konfliktsøgende demonstranter, der kommer til København til klimatopmødet.
I lovudspillet vil justitsministeren intet mindre end femdoble bøden for gadeuorden. Den lyder nu på 5.000 kroner i stedet for 1.000 kroner. Det skal også koste langt mere at begå hærværk. Brian Mikkelsen vil generelt hæve straffen med 50%. Derudover vil han give ballademager 40 dages fængsel i stedet for en bøde, hvis de forstyrrer politiets eller brandvæsenets arbejde under topmødet. Og sidst men ikke mindst skal det nu være tilladt at lave såkaldte præventive anholdelser på 12 timer i stedet for 6 timer, hvis politiet bare mistænker en for at planlægge uro. Vi nykriminaliserer altså ikke ting, som i dag er lovlige. Ulovlige handlinger er ulovlige i morgen, som de er i dag. Lovlige handlinger er lovlige i dag, og det er de også i morgen. Ja, og det har han fuldstændig ret i. Der er ikke noget nykriminalisering i det. Det eneste, der sker, er, at man forhøjer straffene voldsomt i forhold til, hvad de var før. Ja. Men det skulle stadigvæk ikke give nogen mulighed for at holde uskyldige. Nej. Hverken de 6 eller 12 timer. Men lad os nu se, hvordan det gik. Et par hundrede demonstranter er lige nu samlet i Valby ved politiets klimafængsel. I alt er 968 anholdt. Det er Danmarks historiens største masseanholdelse. Alle her bliver anholdt efter de såkaldte præventive bestemmelser og anbragt sådan her i futtog, som man kalder det. Altså sat på jorden foran hinanden, som man ser på billederne her. Og antallet af anholdte er så højt, at nogen venter i op mod 5 timer, før de køres til klimafængslet i Valby. Politikerne sagde jo alle sammen, jeg tror endda også fra oppositionen, det er glimrende. Ja. Der er ikke noget en år dronning i sin nytårstale roste politiet, ja, for den måde, de havde klaret klimatørtopmødet på, ja, for deres ro og besindighed og bla bla bla, ikke? Men det, som jo var situationen efter disse masseanholdelser, var jo, at man måtte som demonstrationsdeltager, måtte man gøre sig klart, at hvis en eller anden bagved dig tager en sort hæt ned over hovedet, så risikerer du at blive fanget af politiet sammen med ham, der går der bagved dig, og komme til at sidde i futtog i timevis på den kolde asfalt, der, og i hvert fald blive tilbageholdt. Ikke? Mm. Og jeg har jo kunne høre og se på de mennesker, jeg i øvrigt snakker med, at der er mange af dem, der siger, jeg skal ikke til demonstration mere. Altså, og det, jeg mener, at demonstrationer er en utrolig vigtig ting i demokrati. Det er ligesom den mulighed, vi alle sammen har for at sige til politikerne, det der, det er vi altså ikke med på. Det der, det er ikke okay. Det der, det kan vi ikke acceptere. Så din film skal også være en, hvad skal vi sige, slå på trummet for retten til at være imod? Ja. Det synes jeg er, og det mener jeg jo også er noget, vi plejer at synes er så vigtigt med ytringsfrihed og så videre. Det er vigtigt, at man har mulighed for at sige, at jeg har en anden mening. Så er det jo bare om at kunne lave det om til en filmisk fortælling også. Ja, men ja. Er du nogenlunde rustet til det gennem de her klip? Ja, det tror jeg nok. Det tror jeg nok. Op mod 2.000 personer blev under klimatopmødet sidste år anholdt af præventive grunde. Jeg håber på, at vi bliver frikendt, så man får det indtryk, at man kan tillade sig at demonstrere i Danmark. Det er selve demokratiets fundament, der er på spil. Retten til at være imod er en hjertesag for Eva Schmidt, som har skrevet et manuskript. Nu skal juraprofessoren ikke tale til sine elever, men til et kamera, og det er straks meget svært. Det er jo Danmarks politikere, der har valgt at pille ved den her grundlæggende balance. Og det har de faktisk gjort. Nej, nu glemte det grundlæggende. Vi tager den lige igen. Ja. Sidste gang. Ja, sidste gang. Jeg har været med til at tage sådan nogle 100 gange, så det så ikke. Ja. Irans berygtede diktator har valgt at henvise til Danmark som en bil for sit eget system. Den var lige skæbne. Godt. Super. Så kom vi så langt. Eva Schmidts film er så småt ved at tage form. I klipperummet bliver der arbejdet med arkivmateriale, grafik og udkast til speak. Vi har sådan et slags råklip. Ja. I mange år har forsvaren i enhver retssag haft adgang til det samme materiale som den offentlige anklager. Men rockerloven fra 2003 er et skridt i den modsatte retning. I loven, som gælder for alle borgere og ikke bare rockere, står der nemlig,
at forsvareren i alvorlige retssager ikke nødvendigvis skal have adgang til alle de oplysninger, som anklageren er i besiddelse af. Den er meget, meget lille i forhold. Det er jo ikke så meget, der bliver taget fra ham. Ej, altså det er lidt overdrevet, den her grafik. Jeg synes, grafikken er lidt overdrevet, det må jeg sige. Altså, nu ved jeg godt, den hedder rockerlort. Det blev lavet på grund af rockerne, men jeg synes, der er lidt for meget rocker, fordi det kommer jo også til at gælde mange andre mennesker end de rocker, ikke? Vi er alle sammen rockere. I spin afgør en rocker. Ja. Og der er jeg ment, at kriminalitetsbekæmpelsen den skulle veje en smule tungere, end den har gjort hidtil. Den er meget sjov, ikke? Den der, hvor den ligger ja, der. Ja, det er fint. Den brugerudfangst påvirkede dog ikke politikernes begejstring for aktionen. Politiet har gjort det rigtig godt. Det betød jo, at vi fik en fuldstændig fredelig demonstration i øvrigt. Men det her med retssikkerhed. Ja. Hvorfor er det, at det er så vigtigt? Fordi det værste, jeg synes, der overhovedet kan ske for et menneske, det er jo, at det bliver uretfærdigt anklaget for et eller andet, og ikke har mulighed for at rense sig. Det er den ene sag. Den anden sag er jo, at vores demokrati, som vi langsomt har opbygget, og vi kan jo se, at demokrati kan du ikke opbygge fra den ene dag til den anden. Og mens det er en langsom opbygning, så kan det jo altså ødelægges til gengæld fra den ene dag til den anden. Ikke? Der kan jo, det var det, der skete i Tyskland, så blev Hitler valgt, og så var det forbi med demokratiet. Det kan også ske for os. Og derfor synes jeg, det er så vigtigt at gøre opmærksom på faresignalerne, hvis vi begynder lige så stille at erodere det nedefra. For når jeg ser nogle af de billeder, som er med i filmen, altså nu her med dem her, ikke? Så kunne man også tænke, altså, er det ikke vigtigere at beskytte samfundet, end at beskytte nogen, som protesterer mod samfundet? Jo, det er naturligvis vigtigt at beskytte samfundet, men på den anden side, så den eneste måde, et demokrati udvikler sig på, det er jo ved, at nogen protesterer. Det er jo ved, at nogen af og til siger, ej, det er for meget. Det vil vi ikke være med til. Vores valg af historier er, hvad der skaber verden. Men hvilke valg har Eva Schmidt truffet i arbejdet med at lave sin Danmarks film? Hvilke klip og hvilke budskaber skal bidrage til endnu en fortælling om Danmark –